Lykken, den finder jeg i at spille fodbold og hygge mig, og være sammen med mine venner og nyde livet. Være fri. Jeg synes, lykke det er svært at definere, altså. Lykke er mange ting. Det er, når man er sammen med venner og familie og bare har det rigtig godt. Hvad gør mig lykkelig? Jeg elsker at få blomster. Det gør mig rigtig, rigtig glad og rigtig lykkelig. Men i det hele taget bare at være sammen med mennesker, som jeg holder af og som jeg elsker. Og det at have det sjovt. Og man kan have det sjovt på rigtig mange forskellige måder. Men at grine, det er med til at gøre mig rigtig lykkelig. Det gør mig lykkelig at spille fodbold og være sammen med mine venner. Jeg er glad af venner, familie, basket selvfølgelig. Ha' det sjovt, være glad og sådan. Jeg er lykkelig, at min mor laver en lasagne til mig. Lykkelig er, at jeg kan være sammen med min familie og mine venner og gøre det, jeg godt kan lide at lave. Det, der gør mig lykkelig, er, at jeg kan være mig selv, og jeg kan gå i gaden uden folk diskriminerer mig. Ja, for nogen kan lykke jo bare være det ene glas vand, de får om dagen. Så det er nok til at gøre dem lykkelige. Ja, i Kenya for eksempel, i et meget fattigt land, der skal der ikke særlig meget til, for at de bliver lykkelige. De får ikke særlig meget foræret, som vi gør i mange af de rige lande. Ja, jeg tror helt klart, at lykke det bliver opført anderledes i andre lande. Lad os bare tage et eksempel her, ligesom i Afrika, med de der små stammer der. Der tror jeg bare, at de små børn de bliver glade for at få noget mad. Altså, de er ligeglade om, de får en stor cheeseburger. De er bare glade, hvis de får måske en majskorn eller andet, ikke? Jeg tror, de sætter meget større pris på lykken i de fattige lande. Altså for eksempel et godt måltid mad, de sætter ikke større pris på i Thailand for eksempel, her i Danmark. Ja, jeg tror helt klart, at lykke bliver opfattet anderledes i andre lande, fordi at de har mange andre ting og regler og sådan noget, så der er ikke så meget fritter, som der er her i Danmark. Så, ja. Nej, ikke rigtigt, fordi du glæder og glæde, ikke? Altså, det kan godt være forskellige glæde, men jeg smiler et smil. Jeg er ikke sikker på, at man kan sige, at lykken er forskellig fra land til land, men der er nogle lande, hvor de stiller sig tilfreds med færre ting end i andre lande. Hvor at de ikke har så meget, som vi måske har i Danmark. Og alligevel er de lykkelige, fordi det, de har, det gør dem glade og tilfredse. Hvis jeg skulle beskrive lykke med et ord, ville det helt sikkert være at være glad. Hvis jeg skulle beskrive lykke med et ord, så ville det helt klart være familie. 6. Hvis jeg skulle beskrive lykke med et ord, så ville det være venner. Lykke med et ord. Farver. Hvis det skulle være et ord på lykke, så vil jeg, at det skulle være mine venner. Håndbold.